Det vi gør, det er verdens stærkeste svine, vi skal spise. Det vi gør, det er, at vi tæller ned fra 3, 2, 1, og så ind i munden. Og så helt tidligere. Og så skal den tykkes godt ind i slurten. Den kommer meget langsomt i smagen. Det er ikke sådan voldsomt. Det er da ikke voldsomt. Nej, men så kommer den stille og roligt. Ja. Hvad er nu det, du drikker? På bordet der har vi yoghurt, eller creme fraise, og så har vi mælk, og så og brød, og så bananer. Er I klar alle sammen, eller ikke? Har I tænkt, at vi skal spise det hele? Jamen det er det. Ja, vi kan. Vi skal have plastik. Det er meget, hvad du gør. Det er jeg får lige klar, altså. Hvordan kan vi vide, hvad der er i jeres? Vi kan ikke komme op, der er faste pladser. Vi har kæmpet. Er I klar? Mener du, det hele? Det er det hele. Helt indtil det håndstil. Ja. Er I klar? 3, 2, 1, nu! Tammo, bid nu. Bid nu, Tammo. Du bliver provokeret af resten af din dag herude. Bare det sidste. Det er ikke det samme, som den er. Nej, det er faktisk ikke det værste, faktisk. Nej, det er fint nok, hvis det var det værste. Har noget, det varmer. Hvis der er nogen, der har smøg, så kan jeg godt tænde. Hold Jeg har læst, at den snyder jo en celler. De tror, de er dræbt. Det der. Ja. Det er ligesom en celler. Det skal bare... Det er ret ude. Den er nok galt. Den er ved at være der nu. Ja. Jeg tror, de siger, det går væk, hvis du napper en mere. Så vi dør jo faktisk. Ja, det
der er på bordet, han er rene. Så kan du ikke have noget mere, jeg skal have noget til mor. Nå, det er godt. Jeg tror nok, jeg skal have en banan. Det virker ikke, at vi sætter virker det ikke? Brød for der var altså chili nok til, at I alle sammen kunne få jer en smagsoplevelse. Udover det sædvanlige. Ja. Det sidder nede i halsen nu. Det er lige et valg. Kom med Mette! Det er lidt for pandeløn. Hold nu. Det er så det er bare i ørerne, nu man. Er nogen, der har en cola? Meget værd at drikke. Det er meget værd at drikke. Jeg har ikke drikket noget endnu. Hvad er det, man siger? Det er sjovt, at der er nogen, der kommer. Stille og der er bare over det. Hvad er det, der er til chili? Hvad har I ellers? Nå, næste omgang, hvem var det? Stod vi døde ikke, hvad fanden. Det er jo godt for. Du bliver kun vildere nu, ikke? Det er jo godt for. Ellers så kom du til at... I får sylte chili i morgen på buffeten. Den chips. Kom nu. Hvad laver du? Er der noget næst? Der er ikke værd. Det er bare den, der er over... Hvor det er? Overdrevet. Ja, en er vant til stærk mad der. Det er da godt, du har brugt mad. Hvor er det? Jamen, tak for det modige. Tak for kampen. Jeg er nummer sidst.